Nu begynder Hjernekast. En podcast om livet med en hjerneskade. Hjernen er det vildeste organ i vores krop. Jo mere man ved om og forstår, hvilket job den har, jo mere klart er det, at hvis dele af den går i stykker, kan det gribe ganske omfattende ind i vores liv. Jeg er Susan Søger fra Hjerneskadeforeningen. Jeg har besøg af Lone Vester og Martinus, som er neuropsykolog på Center for Hjerneskade i København, og virkelig god til at fortælle om hjernen, så vi alle sammen kan forstå det. I de næste cirka 45 minutter hylder vi hjernen. Vi gennemgår den fra inderst til yderst og taler om, hvorfor hver del af hjernen er noget helt særligt, og hvad der foregår i den del, og hvad det vil sige, hvis ens hjerne bliver skadet der. Vi kan sikkert bruge meget mere, vi kan sikkert bruge 45 minutter på hver del, men nu prøver vi at gøre det sådan her. Så Lone, vil du ikke lige ganske kort præsentere dig selv og fortælle lidt om, hvordan du normalt bruger din arbejdsdag? Ja, som sagt, tak Susan. Som sagt, så hedder jeg Lone Vester Martinus, og jeg er neuropsykolog på Center for Hjerneskade. Det vil sige, at jeg i mange, mange år efterhånden, ja, det må næsten være 25-26 år, har arbejdet med folk med erhvervet hjerneskader og rehabiliteringsprocesser. Også med folk med medfødte hjerneskader forskellige steder, på Vejle Fjord, på Lions Kollegiet og så nu også på Center for Hjerneskade. Det vil sige, at min erfaring er inden for den raske hjerne, kan man sige, og hvad sker der med den raske hjerne, når man får enten en erhvervet hjerneskade, eller man får en medfødt skade, eller man får en demens, eller andre ting, som kan påvirke hjernen. Og min sædvanlige arbejdsdag, det er at snakke med borgere, med pårørende, med hjælpere, som er omkring borgere, der har brug for hjælp i hjemmet, og prøve at se efter, hvad der kunne være, og hvad der var muligt at gøre. Også selvom skaden måske er ældre dato, så sker der stadigvæk noget i en rehabiliteringsproces. Og man kan sige, at når man har fået en hjerneskade, så vil sådan en genoptræningsproces være livslang. Det vil sige, at man faktisk skal træne resten af livet på at kompensere, eller på at træne direkte på de ting, man oplever problemer med nu efter skaden. Mm. Men nu skal vi kigge på selve hjernen. Og det vil jo selvfølgelig også give os sådan et billede af, hvorfor det egentlig er så kompliceret, og hvorfor det er så omfattende og kræver den her livslange træning, som du nævner. Man kan jo dele hjernen op i flere dele, og hver især af dem har en funktion. Men de her dele, de arbejder jo også alle sammen sammen, og de er afhængige af hinanden. Og det skal vi også nok komme ind på til sidst. Fordi først så vil jeg gerne lige, at vi går dybt ind i hjernen, og at du fortæller lidt om, hvad det er, der sker derinde. Så jeg begynder simpelthen med at spille kortet, den indre hjerne. Hvad er der særligt ved den, og hvad foregår der derinde? Ja, og det er jo vældig, vældig interessant, for den indre hjerne, den hænger også sammen med hjernestammen. Det vil sige, at hvis man kigger på en regnorm, så har den ikke ret meget andet at gøre godt med end en rudimentær hjernestamme. Altså det vil sige, når en regnorm kravler op og lægger sig på jorden, så kommer solen, og så kravler den ned igen. Og det er bestemt ikke, fordi den tænker, at det er ikke sundt for mig, eller jeg må hellere få noget sunscreen på. Det er fordi, den reagerer instinktivt, refleksivt. Den tænker ikke. Og det kan man sige om den indre hjerne og hjernestammen. Den er ikke tænkende. Den er totalt automatiseret til forskel fra de områder, vi skal ind på lidt senere. Så hvis man nu siger, at man har den her regnorme hjerne, som faktisk består af en hjernestamme, så hvis vi går lidt højere op i pattedyrsrækken, så har vi en hundehjerne eller en kattehjerne, og de kan straks en hel masse mere end en regnorm. De kan for eksempel, jamen de reagerer jo selvfølgelig også på instinkter, altså kaste en bold, og den løber efter en hund. Men det kan også mere, den kan også adlyde ordre, den kan, om jeg så må sige, føle frygt, den kan føle glæde, den kan føle andre former for primære følelser, sex, sult, tørst, aggression osv. Så den har nogle basale følelser, og det er sådan set dem, der bor i den indre hjerne. Det vil sige, det er det, vi har til fælles med de lavere stående pattedyr. Så kommer vi ud i den ydre hjerne, og det skal vi lige vente lidt med. Men hvis man kigger på den indre hjerne, så er det jo der også, hvor vi har sådan nogle strukturer som hypotalamus og hypofysen og amygdala og en hel masse andre funky ord, som i virkeligheden gør os i stand til at reagere både på frygt, når vi bliver bange, men også hypotalamus og hypofysen, at de hele tiden producerer væksthormoner og kønshormoner, vi temperaturregulerer, en hel masse ting, som vi egentlig ikke har nogen indflydelse på,
kognitivt. Og kognitivt, det skal vi nok også komme tilbage til, det betyder at tænkemæssigt, det vil sige, at jeg kan ikke påvirke min temperatur, hvis jeg har 40 i feber, til at blive 38. Det foregår inden for nogle strukturer, som jeg ikke er herre over. Og det kan man sige, det er lige præcis det, der sker i den indre hjerne. Det er det her gamle limbiske system, som det hedder, som er en del af vores urhjerne, og dog alligevel klogere end regnormen, som ikke har de her strukturer. En regnorm kan ganske enkelt ikke blive bange. Den kan reagere på nogle stimuli, men stort set mere end det sker der ikke. Så det er den indre del af hjernen, alle de her strukturer, som man kan blive ramt på selvfølgelig med en erhvervet hjerneskade, ved en tumor for eksempel, også ved andre former for lidelser. Og så kan man for eksempel, som jeg har haft en par klienter efterhånden, der har fået en tumor på hypofysen, at så holder de for eksempel op med at producere kønshormoner og væksthormoner og skal have det tilført kunstigt udefra. Det kunne også være i hypotalamus, der kan man så også se, at følelsesregisteret kan ændre sig. Så man snakker også om, at den her indre hjerne er en primitiv følelses, et primitivt følelsesområde. Altså det har ikke noget at gøre med næste kærlighed og retfærdighed, skyldfølelse og den slags ting. Det er kun ude i de ydre dele af hjernen, specielt frontallapperne. Men det kommer vi tilbage til. Okay, så det er sådan, altså det er sådan det meget nærmest dyriske, skal man sige, det allermest basale, men på mange måder vel også noget af det sådan svært uundværlige funktioner, som ligger placeret derinde. Absolut, fordi den der hjernestruktur, der hedder amygdala for eksempel, det er jo simpelthen, der gør os i stand til at reagere på noget, vi bliver bange for. Og det er derfor, man skelner mellem frygt, altså vi har en struktur, som kan gøre os i stand til at føle frygt, og det skal vi jo, ellers så dør vi meget, meget hurtigt. Vi skal også, eller rettere sagt, frygt er en livsreddende funktion, men det er noget andet end angst. En hund kan føle frygt for at blive slået, men en hund kan ikke være angst for at dø, for eksempel. Og det er der, hvor det bliver specifikt menneskeligt og ligger langt længere fremme i hjernen i nogle af de nyere områder, vi har fået som mennesker. Blev du færdig med hjernestammen? Det gjorde du ikke helt, vel? Jamen hjernestammen, nej, det gjorde jeg faktisk ikke helt, fordi det var jo der, hvor jeg lige havde den der lille regnorm der, fordi hvad er det så hjernestammen egentlig gør? Jamen hjernestammen, der ligger de helt automatiserede funktioner, det er sådan set, kønshormoner og væksthormoner også længere op i hjernen, men hjernestammen sørger for, at vi for eksempel trækker vejret helt automatisk, fordi vi trækker vejret sådan cirka 30.000 gange i løbet af et døgn, og tænk, hvis vi skulle bestemme os for at udøve det, gøre det viljestyret, så ville vi glemme et par stykker. Så det foregår altså helt automatisk. Naturen har simpelthen været så viselig, at den har indrettet os til ikke at kunne lade være med at trække vejret. Så kommer man til at gispe, eller hvis man gisper efter vejret, hvis man har været nede under vand eller noget i den stil. Så vi er simpelthen præprogrammeret til at trække vejret uanset hvad. Og det er der masser af andre funktioner i hjernestammen, som vi igen ikke er herover, som bare foregår helt automatisk. Og det er også det, man ser for eksempel ved folk, som måske får et slag mod hovedet. De falder og slår hovedet, og der sker ikke umiddelbart noget. Men så kan man, og jeg ved ikke, jeg har i hvert fald læst et par gange, eller hørt om det, at en ung mand for eksempel, der var oppe at slås, og han falder og slår hovedet mod fortovskanten, og han skal i hvert fald ikke på skadestuen eller noget som helst, han skal bare hjem, og næste dag så er han faktisk død, fordi han har fået en blødning. Hjernen, som har stået og fået hjernen til at hæve, og det der så sker, det er, at hjernestammen bliver presset sammen nede i bunden af kraniet, fordi der ikke er plads til hjernen, så den bliver presset sammen, og så holder de automatiserede funktioner op, antræk, holder simpelthen op med at trække vejret, fordi hjernestammen bliver sat ud af funktionen. Så man kan sige, at hjernestammen er indgangsportalen til hele hjernen, og hvis ikke vi har den, så kan vi ikke ret meget andet. Fordi den opretholder livet for mig, for os, ja, også for mig, men for os alle sammen, ved hjælp af de her fantastiske processer, som er blevet viseligt udtænkt op igennem evolutionen. Ja, og hvis man kigger på sådan et billede af hjernen, så er det den her, så er det sådan en tap, der kommer ud dernede fra neden, så det er ligesom den, der forbinder. Det er stilken, simpelthen. Ja, det er sådan en stilk, hvis man forestiller sig, at hjernen det er sådan en stor solsikke. Det er simpelthen toppen på den her stilk her. Så kan man sige, at det øverste af stilken, det er hjernestammen, som så går ned. Resten af solsikkestilken, det er så den rygmarv og den forlængede rygmarv, som går helt ned til vores haleben.
og sørger selvfølgelig for, at alle impulser, der kommer fra kroppen, ryger igennem hjernestammen og op til de rigtige områder. For eksempel, når jeg mærker noget, hvis jeg stikker mig på noget, så går impulsen fra min finger op igennem armen, og så ender den ude i mit, det der hedder, meget fint somatisk område, somatosensorisk område, og så oplever jeg, at jeg bliver stukket. Det vil sige, den forlængede rygmarv og rygmarven, det vil sige den lange solsikkestilk, det er den, der sørger for, at der kommer informationer ind i hjernen, men bestemt også, at der kommer informationer fra hjernen og ud til armene. Hvis jeg for eksempel skal bevæge mig eller gå, så kommer der impulser fra motorisk område, som fortæller benene, at nu skal de bevæge sig. Så hvis man ser den som en solsikkestilk, og så har man hovedet for oven, som så er selve hjernen. Nu igen med den indre hjerne, hjernestammen, som har de her meget basale funktioner. Er det også her, vi har sådan noget med søvn og sådan noget, som vi jo heller ikke rigtig kan leve uden, tænker jeg? Bestemt, ja. Og det kan vi faktisk heller ikke selv bestemme over. Det er der mange, der sikkert ved derude, det der med at ligge og ikke kunne falde i søvn. Men jo mere og mere, man bliver mere og mere panisk, og så kan man slet ikke sove, fordi man går i alarmberedskab. Men det er ikke noget, vi bestemmer over selv. Vi kan ikke bestemme os for at falde i søvn. Fordi det netop også, som de andre områder, jeg har talt om, ligger så langt i de ubevidste, kan man sige, eller i de dybere lag af hjernen. Og vi har faktisk en struktur, som hedder pons, som sammen med nogle andre strukturer, fordi det er jo ikke bare, det er sådan med hjerne, det er ikke bare ét område, der gør noget. Områderne arbejder sammen og skaber en synergieffekt, kan man næsten sige. Men i hvert fald pons og områder i den allermest basale hjernedel sørger for, at vi udskiller melatonin, når det bliver mørkt. Og så bliver vi søvnige, og så falder vi i søvn, fordi de her strukturer samarbejder for at gøre os træt, for eksempel. Og det er heller ikke noget, vi kan bestemme over. Og i virkeligheden kan man sige, at hvis vi skulle følge vores urfædre, så skulle vi gå i seng, når det blev mørkt, og vi skulle stå op, når det blev lyst. Og det gør vi jo langt fra. Der er jo også en årsag til, at vinteren er så lang og mørk. Det er simpelthen fordi, at vi skal ikke være ret meget ude tænkte, vi i gamle dage, meget gamle dage. Vi skal simpelthen, vi skal passe på vores huld, og det vil sige, at vi skal sove rigtig mange timer, og så skal vi spise de resterende timer. Og derfor så oplever vi altså, kan man sige, for eksempel det, der hedder seasonal affective disorder, altså det, vi også kalder vinterdepression, at folk, de bliver, når der ikke er så meget lys, så bliver vi faktisk småtriste. Og man kan sige, evolutionært set, så er det meningen, at man skal gå i seng og sove, i stedet for at fare det rundt, som om det stadigvæk var juli og så videre. Så der er den her, vi overruler nogle af naturens allermest basale krav, for eksempel om søvn, fordi det er bestemt ikke ufarligt ikke at få søvn. Det gør det så ikke bedre for jer, der ligger om natten og ikke kan sove, tænk, gud nej, er det helt galt. Kroppen skal nok tage. Man sover mere, end man er klar over. Lad mig sige det på den måde. Man kan godt have en fornemmelse af, at man ikke har sovet hele natten, men det har man som regel. Om ikke andet, så i hvert fald nok. Men vi er selv lidt skyld i, at vi ikke kan sove om natten, fordi kroppen er faktisk, hjernen er designet til at have meget mere fri om vinteren, end om sommeren, hvor vi skal samle forråd til vinteren, som vi kan leve af. Skal høre om den hjernedel, som jeg personligt synes lyder mest nuttet, altså lillehjernen. Hvad er det for en størrelse? Lillehjernen, den, hvis man kigger på et billede af hjernen, så kan man se, at den er faktisk lige ovenover, eller ligger sådan parallelt med hjernestammen, og ser anderledes ud. Den har ikke den samme farve som resten af hjernen. Og lillehjernen er sådan en pusseløjelig størrelse, som man egentlig indtil for ret nylig, vil jeg sige. Så nylig er det heller ikke, men i hvert fald så har man sagt, at det var nok den, der skete mindst i. Og hvis man endelig skulle have en skade, så måtte det godt være en lille hjerneskade, eller cerebellum, som den også hedder. Man må godt have sådan en der, fordi den betyder vist egentlig ikke så meget kognitivt, men det gør den, du godeste. Det, der sker i lillehjernen, det er selvfølgelig noget rent automatisk. Det er sådan noget med, at når vi kommer op på høje hæle, så finder vi balancen, og det er lillehjernen, der er med til at koordinere vores, som så må sige, vores akse. Det er også lillehjernen, som er med til at sørge for, at vi koordinerer vores håndbevægelser, eller koordinerer
bevægelser, som sådan fin koordination specielt. Lillehjernen og hele hjernestamområdet er også et spørgsmål om at holde, ja nu sagde jeg lige før, finde balancen og holde den også. Og så er der også det her med lillehjernen, at den er også med til at gøre os i stand til at slappe fuldstændig af i musklerne et par gange i løbet af natten. Jeg ved ikke, nogle af jer kender måske det her med at bære et sovende barn ind i sin egen seng om natten, og så er det ligesom at slippe afsted med en sæk kartofler, fordi der simpelthen ikke er nogen muskelopspænding i musklerne. Så det vil sige, at det er sådan et slattent barn, man bærer rundt på, fordi der ikke er nogen tonus, som det hedder, altså muskelopspænding. Det i løbet af natten er der sådan en 2-3-4 gange, eller hvor mange det er, hvor man bliver atonisk, det vil sige, at alle musklerne slapper fuldstændig af, jævnfør det barn, man forsøger at bære ind i seng. Men det går ikke i løbet af dagen, så når der er lys, og man er i gang, så vil der være en konstant muskelspænding i alle muskler, fordi det kan jo ikke nytte noget, at vi sidder og taber tonus, som jeg så må sige, så vil vi for det første flyde ned af stolen, fordi vi ikke kunne sidde. Vi vil også være stærkt uheldigt, rent overlevelsesmæssigt, evolutionært, at vi ikke er hele tiden er et eller andet sted en lille smule klar til at fight or flight. Altså hvis man sidder og er atonisk og lige skal mobilisere tonus, så er man for længst blevet et af en sabeltiger. Man er nødt til at kunne løbe med det samme eller kæmpe. Så derfor er lillehjernen meget interessant på mange forskellige områder, også rent overlevelsesmæssigt basalt, men også kognitivt, for der sidder faktisk også, der er også noget hukommelse i lillehjernen. For eksempel sådan noget som kropslig hukommelse, motorisk hukommelse, eller det vi også oplever, når vi sætter os ud i en bil, og uden at tænke over det, finder koblingspunktet og kører. Hvis man prøver at tænke tilbage på, da man fik sit kørekort, der blev der virkelig tænkt, når kørelæreren sagde, nu skal du finde koblingspunktet, så skal du køre frem med 7 km i timen. Det er ikke meget, det var svært. Men nu kan man jo sætte sig ud i en hvilken som helst bil og finde koblingspunktet, fordi det ligger i fødderne. Ligesom dankortkoden, ligesom den gamle bastalås, ud, ind, spring over, ind, ud. Det er ikke noget, man kan verbalisere. Det er noget, der ligger i fingrene. Så hele den her kropslige hukommelse, alt det, vi gør automatisk, det at gå, for eksempel. Tænk, hvis man skulle tænke over at tage et skridt frem hele tiden. Det gør vi ikke. Vi har gjort det så meget. Så vi gør det bare, fordi det ligger dybt lagret og fuldstændig indkapslet i blandt andet lillehjernen. Så lillehjernen, det er en nuttet fyr. På den måde, en nuttet pige, kunne man også sige. Nu skal man jo ikke være kønspolitisk her, men det er en struktur, som er uendelig væsentlig for mange funktioner, og derfor kan man ikke sige, at lillehjernen den er ikke nødvendig. Det er den. Men kan der ske det, at hvis der er noget af den, der bliver skadet, at så vil det netop betyde, at man vil være nødt til at tænke over, når du skal tage et skridt, altså fordi det bliver så frygteligt lige at præcis gå, hvis det ja, sådan bliver ramt. Ja, det er det nemlig. Og det har egentlig ikke noget at gøre med, at folk ikke, det er ikke fordi folk for eksempel har fået en lammelse, eller fordi det vil være langt højere op i hjernen i det her motoriske område, men de her forudprogrammerede, overindlærte strategier, kan man glemme i gåseøjne, fordi man ved jo godt teknisk set, hvordan man går, men når man først skal begynde at tænke over at gå, så bliver det svært, ligesom det her med at låne sin cykel ud til en anden, og man prøver febrilsk at huske den her ind, ud, spring over. Man er nødt til at gå ned og låse cyklen op for den person, der skal låne. Fordi man ja, så mærke det i fingrene. Ja, præcis. Det ligger nemlig i fingrene. Man kan ikke verbalisere, man kan ikke gøre det bevidst. Og derfor ser man folk, der får de her skader, at de kan netop have en skade på lillehjernen, men have problemer med sekvenser. Det her med, hvad gør jeg nu, og hvad skal der så ske bagefter? Fordi det ikke er den der flydende, overindlærte bevægelse mere, at det er noget, man skal tænke over nu, så bliver det straks meget sværere at jævnføre også at stå og skulle tænke over sin pinkode. Det kan gå galt, sådan noget, når man skal tænke over det, i stedet for bare at gøre det. Men er det også her det der med, hvis man fordi nu siger du det her med sekvenser, at man lige pludselig ikke nødvendigvis kan den rigtige rækkefølge, når man skal sætte kaffe over, eller bruge sin opvaskemaskine, de her ting. At, lige præcis. Det er simpelthen lige præcis. Lille hjernen. Og det kan, ja, det kan det være. Det er nogle gange det, der bliver lidt overset, men det kan selvfølgelig være motoriske problemer. Det kan også være det, der hedder apraksi, altså at man holder forkert på en barbermaskine, eller man ikke kan huske. Der er mange forskellige områder i hjernen, som kan give den her nedsatte sekvensfornemmelse.
Og lillehjernen er bestemt en del af det. Og så skal vi igen tænke på, at hjernens områder arbejder sammen. Så hvis der er et enkelt led, der falder ud, kan det have nogle helt andre konsekvenser, end det, man lige synes, det led betyder noget for. Altså jævnfør en juletræs, nej, hvad hedder sådan en julelyskæde, hvor der er en pære, der ryger ud, og så ryger resten efterfølgende. Og det er lidt det samme med hjernen. Der kan godt være nogle områder, som stadig virker, men hvis ikke de får impulser og stimuli fra det område, som er lederet, så kan man ikke bruge de andre områder heller, fordi de jo ikke længere arbejder sammen med for eksempel lillehjernen. Så det her med at have nedsat hvad kan man sige, praksisfornemmelse eller udførelse af sekvenser kan der have mange forskellige årsager. Det kunne også være en skade i pandelapperne, hvor man simpelthen har mistet overblikket. Så det kan hidrøre, det er jo nogle gange det, der er sådan et detektivarbejde, det er at finde ud af, hvad er det så for en skade, der gør, at det er svært for dig at finde ud af din opvaskemaskine eller din vaskemaskine. Hvor er det ligesom, hvor er der et udfald henne, og er det noget, man skal træne på direkte, eller er det noget, man skal lære at kompensere for? Og det er jo meget det, rehabilitering går ud på, det er at finde de steder, man skal træne direkte på, og så de steder, hvor det faktisk er hurtigere og nemmere, og mange gange bedre at bruge kompensatoriske strategier, som for eksempel det her med, det er jo klassiker, at skrive ting ned, man skal huske, frem for, som jeg har oplevet folk, der har fået hukommelses, eller borgere og elever herinde, der har fået hukommelsesproblemer, og nu for første gang i livet går i brusen uden indkøbsseddel, fordi nu skal jeg træne en hukommelse. Det er simpelthen dømt til at gå galt, fordi man kunne få så meget mere free space i hjernen, hvis man bare skrev tingene ned, som man gjorde før. Ja, men det kan vi jo så bruge som en lille teaser, fordi du og jeg, vi har jo planlagt en hjernekast mere om netop hukommelse, hvor du kan få lov at gå rigtig meget i dybden med lige præcis det der. Men altså, lillehjernen, den er jo ligesom sin egen del, og som du beskriver, så ser den endda anderledes ud end resten, når man sådan igen kigger på hele hjernen. Der er også noget, der hedder storhjernen, men det dækker jo i virkeligheden over flere dele af hjernen, ikke? Det er korrekt. Ligesom alle de her lapper, som vi nu skal igennem. Men altså, jeg vil gerne starte med nakkelappen, fordi den er ligesom, så vidt jeg kan se, så er det den af lapperne, som skriver færrest ting på sit CV. Den er vældig specialiseret. Hvad er det, den laver? Nakkelappen er jo, det, som du siger, designet til at modtage og bearbejde synsindtryk. Og det er faktisk den lap, der er længst væk fra det organ, den hører til, om jeg så må sige. Fordi når vi kigger ud i verden, så har vi jo nogle øjne, som så lige inde bag ved øjenæblerne, der ligger der allerede receptorer klar til at sende informationer gennem hjernen tilbage til nakkelappen. Fordi det er først der, når impulserne rammer nakkelappen, at tingene bliver bearbejdet. Og det skal jo gå lynhurtigt, det gør det jo også. Jeg kan jo ikke stå ved en fortovskant og overveje at gå over for længe. Så det går altså meget hurtigt, men det går endnu hurtigere for eksempel med det at høre, fordi de områder, de neuroner, som modtager information omkring det, jeg hører, de sidder lige inde bag ved ørerne. Så det er altså hurtigere. Principielt kan man sige, at man forstår hurtigere, hvad man hører, end hvad man ser. Men vi snakker mikrosekunder, så det er sådan set ligegyldigt. Men det interessante er selvfølgelig også, at ved nakkelappen, der er der flere ting, der kan gå galt, om jeg så må sige. Det vil sige, at man måske principielt nemmere i gåseøjne kan få synsproblemer, fordi der er så langt fra øjnene tilbage til nakkelappen. Så der kan godt opstå skader i det rum, som egentlig ikke har noget at gøre med selve nakkelapperne. Og det er jo det, vi snakker om, at tingene hænger sammen. De her lange neurale netværk, som vi skal tilbage til lige om lidt. Der kan det godt gå galt i løbet af sådan en rute fra øjenæble til nakken. Men altså, hvis vi primært ser på nakkelappen, så er det der, hvor al visuel information, alt det vi ser, bliver bearbejdet, og vi får en oplevelse af, hvad det er, vi ser. Det, som man kan opleve, som kan ske i forbindelse med en skade, det er for eksempel det, der hedder hemianopsi, når man ikke modtager informationer i bestemte områder af nakkelapperne, eller også det, der i virkeligheden, occipitallappen hedder det også. Vi kalder det nakkelappen. Hvor man ikke får information, eller rettere sagt, information bliver transporteret gennem hjernen, men den bliver ikke opfanget og bearbejdet, fordi der er nogle neuroner, der er faldet ud på grund af en skade, en blødning, et slag, eller hvad det nu måtte være. Og så kan man få det, der hedder hemianopsi, for eksempel. Det kan også være, for eksempel, som jeg sagde før, at der er en tumor, eller der er
har været et voldsomt slag, som har ødelagt netværkene fra øjet tilbage til nakkelapperne. Og så får man nogle, kan man få nogle andre skader som følge af det. Så det er altså vigtigt, når man har syns, eller hvis man har synsforstyrrelser, så kan det være på grund af pres på de lange nervebaner, men selvfølgelig også på grund af en skade decideret i nakkelappen eller occipitallappen. Altså det er jo helt enorme mængder data, som kommer ind her gennem øjnene og på en eller anden måde bliver lagret det hele, eller hvordan har vi plads til det? Ja, det er jo nemlig det er faktisk rigtig interessant, fordi vi har jo altså også nogle strukturer i hjernen, som sørger for at sortere ting fra. Fordi ellers så bliver vi simpelthen overloadet. Så vi har altså sådan nogle filtersystemer i hjernen, blandt andet, kan man sige, til en vis grad populært sagt, at en lille struktur, der hedder thalamus, er med til det. Men vi har nogle strukturer, som sørger for, at vi ikke er så opmærksom, at vi ikke er opmærksom på alt det, vi ser. Det kan vi simpelthen ikke. Så derfor kan man sige, at vi på en eller anden måde har nogle hjernemæssige skyklapper på, som gør, at vi jo opfanger meget mere end det, vi tror, men det bliver ikke bevidst. Det er ikke bevidst, at vi kan fange det, eller vi kan få det fremkaldt igen. Ligesom hvis man går på strøget, og man kigger ud, og så bliver man spurgt 300 meter længere ned ad gaden, hvad havde den person, du gik forbi sidst på? Og det er nok noget, man har jo set det, men det er jo simpelthen blevet sorteret fra med det samme, fordi det var fuldstændig irrelevant. Og der kan man sige, at hjernen er viseligt indrettet i og med, at den sørger for, at vi ikke bliver overstimuleret på den måde. Og det er svært, hvis man har en opmærksomhedsforstyrrelse, som på en eller anden måde gør, at man ikke sorterer så godt. Og det vil sige, at alle informationer har lige stor relevans, fordi man ind det der filtersystem er gået i stykker. Så er det klart, at der er ting, som ryger ud, fordi man ikke er i stand til at fokusere sin opmærksomhed på det, fordi alting har lige stor relevans, fordi man ikke kan filtrere længere. Så tror jeg, vi går videre til isolappen. Hvad er det? Isolappen er den er en del af hjernen, som ligger øverst. Det vil sige, den der peger op imod himlen, når man står. Og isolappen, den består af, altså man kan sige, den store ting i isolappen, det er, at den har det, der hedder sensorisk område. Og sensorisk område, det er det område, som modtager, som jeg sagde tidligere, informationer fra organer og fra ekstremiteter, fra ben og arme og hvad ved jeg. Hvis jeg sidder her, fordi nu har jeg højhælede sko på, og hvis jeg pludselig under det her interview mærker, at der er noget, der begynder at gøre ondt, så betyder det, at den er signalet blevet sendt fra min store tå op igennem benet, op igennem rygmarven, den forlængede rygmarv, op igennem thalamus, som vi snakker om før, som er filtermekanismen, når man så må sige, kan sige så være det, og så ryger den helt op i sensorisk område, hvor jeg oplever smerte. Så den skal altså lang vej, den her impuls, og hvis ikke det gør for ondt, så vil den blive sorteret fra, fordi det her interview, det er vigtigere, men hvis det pludselig begynder at gøre meget, meget ondt, så vil signalet blive blæset igennem min hjerne, at det her, det gør ondt. Sensorisk område er alle taktile, kan man sige, er følelser, ikke følelser som kærlighed, men altså kropsfølelser. Det er der, hvor de ender. Og udover det, så ser man jo også, det er jo så det her sensoriske område, men isolappen, der har man jo også mistænkt for at have noget at gøre med rumretningsfornemmelsen og fornemmelsen af at kunne navigere og vurdere, for eksempel, hvis jeg står her, hvor langt er der så cirka over til min dør? Jamen, det er vel en 3-4 skridt, jeg skal tage for at være derovre. Så fornemmelsen af mig selv i rum og retning har også noget at gøre med isolappen, specielt den højre, siger man. Men det er sådan lige detaljeret nok. Men det er et spørgsmål om, at for eksempel engelske, det klassisk forsøg med engelske taxichauffører, før GPS kom til, der navigerede de i den londonske, hedder det, i trafikken i London, ud fra den viden, de havde om gader og retninger og rum og hvad ved jeg. Da GPS-systemerne kom til, der lavede man faktisk en test, hvor man fandt ud af, at deres visse områder i isolappen, de var faktisk blevet mindre, fordi de ikke brugte de her strukturer mere, fordi det var blevet nemmere med GPS. Det siger dels noget om hjernens plasticitet, altså at vi kan faktisk, vores hjerne kan ændre sig alt efter, hvordan den bliver stimuleret, men det siger også noget om, hvad det er, der bor i isolappen. Nu sagde du, at den var under mistanke for at stå for det her. Er det, fordi man ikke ved det med sikkerhed, eller er det, fordi det egentlig bare er mere kompliceret, at den ikke gør det alene? Eller? Ja, den gør det jo ikke. Der er jo ikke noget, som nogle områder, som er sagt, der gør noget alene. Så når jeg siger mistænkt, så er det, fordi vi kan faktisk aldrig blive helt sikre på,
hvad der sker i menneskets hjerne. Det er måske lidt sent at sige det efter en halv time, men vi er faktisk stadigvæk sådan lidt, kan vi være sikre på det, vi ser, det vi tror? Vi har jo fine scanningsmekanismer, hvor vi kan se, hvis man sætter folk til at regne, så er der bestemt område, der lyser op i hjernen. Men betyder det så, at vores regnefunktion sidder der? Ikke nødvendigvis. Så man kan sige, når jeg siger mistænker for, så er det fordi, jeg lige tog et gran salt ind her i forhold til, at der er god evidens for, at det nok er det. Lad mig sige det på den måde. Men at det kræver mange andre op. Det kræver også netop, at der er samarbejde med lillehjernen, som er motorisk hukommelse. Det er samarbejde med noget, der hedder basalganglierne osv. Så det er ikke bare én struktur i ICLAP. Det er et samarbejde mellem visse områder i ICLAP med alle mulige andre områder. Altså nu, det vi laver her, det er jo også, ud over at forklare hjernen, så er det jo en hyldest til hjernen. Vi besluttede at gøre det i kærlighed til, og hvor imponeret man kan blive over, hvad den egentlig kan. Ikke? Og der kan man sige, at det, at der er så meget, vi ikke ved, selvom vi ved, og du har muligvis oplevet bare på den relativt korte tid, du har været på området, selvom det er mange år, men i menneskehedens historie er det jo kort, at der er blevet fundet ud af noget. Altså tingene har ændret sig, siden du startede måske. Ja, du godeste. Ja. Og det er jo vældig fascinerende, fordi det vi sidder og siger nu, hvis vi laver præcis den samme om 5 år, så vil der være måske nogle ting, vi skal ændre en lille smule på. Det vil der helt sikkert. Det vil der helt sikkert, og det er jo det, vi regner hele tiden med bedste evidens, kan man sige, men netop som du siger, jo mere vi ved om hjernen, jo mere vi finder ud af, jo mere finder vi ud af, at vi ved ikke noget, fordi det er fuldstændig umuligt at eftergøre hjernen med computermodeller eller noget som helst, og vi kan ikke engang simulere hjerneaktivitet, vi kan bare sætte os ned og være netop højtidelige over, hvor lidt vi ved egentlig, og hvor meget der alligevel sker, til trods for, at vi ikke ved noget. Men man kan sige, at vi ved mere end nogensinde. Men helt klart, om 5 år, så vil vi sige noget andet. Så vil jeg være træt af at høre mig selv sige det her, fordi så ved vi noget helt nyt. Så nåede vi frem til det, som hedder tindingelappen. Hvad er det for en? Tindingelapperne, det er jo dem, vi har på hver side omkring ørerne. Det er tindingelapperne. Og for det første, det tror jeg sagde det tidligere, så ligger området for at bearbejde lydindtryk. Det ligger lige inde bag ved ørerne. Så alt, hvad vi hører, det ryger ind i de områder i tindingelapperne. Udover det, så har vi også, og det er jo så oftest i den venstre hjernehalvdel, der har vi så evnen til at forstå sprog. Evnen til at forstå ord, så man kan sige, det er sproglig forståelse, det andre siger, som er en struktur i den venstre tindingelap oftest. Hvor for eksempel det her med at selv producere sprog, det ligger ude i pandelappen, men det kommer vi tilbage til lige om lidt. Så tindingelappen er altså det område, hvor sprogcenter og sprogforståelse sidder, det er også det område, hvor der sidder de meget store hukommelseslagre, eller depoter, lad os kalde det. Ikke for motorisk hukommelse, den har vi allerede fået lokaliseret til lillehjernen, men hukommelse for vores liv, episoder i vores eget liv, det der hedder episodisk hukommelse. Hvad fik jeg at spise mit bryllup? Hvad fik jeg at spise i lørdags? Hvad havde jeg på i min familie? Og så videre, så videre. Alt det, der har noget at gøre med episoder i mit liv. Og så ligger der også det, der hedder semantisk hukommelse. Det vil sige hukommelse for facts i livet. Altså at Kennedy døde i 63, at Trump er præsident nu, at mango er en frugt. Alle de her ting, som vi er enige om i verden. Så de to hukommelsestyper ligger dybt begravet i tindingelapperne. Og gør os i stand til gennem en lille struktur, som faktisk hører til i den indre hjerne, den der hedder hippocampus. Den hippocampus gør os i stand til at lagre information i de her store, kæmpestore opbevaringshaller, som tindingelapperne jo så består af, blandt andet. Så tindingelappen er, kan man sige, selvfølgelig lige så væsentlig som alle de andre, men har specielt noget at gøre med hukommelse og med
ved sproglig forståelse. Så tror jeg faktisk, jeg fremover vil kalde tillingelapperne for TP-lapperne, fordi at det lyder som de egenskaber, man skal bruge, når man skal vinde i Trivial Pursuit. Det er fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Ja, gør det. Er der mere at sige om de her tillingelapper? Ikke specielt. Nej, nu synes jeg, det er pandelapperne, der er interessant. Nu vil vi altså virkelig gerne tale om pandelapperne. Vil vi gerne, ja. Det ja, vil men vi det gerne. Er jo også, nu er vi jo kommet frem til pandelapperne. Man kan sige, at modsat hvad jeg fik sagt med nakkelappen, og om deres meget sådan begrænsede CV i virkeligheden, så pandelapperne, de har jo den her to-do-liste, som tager pusten for os alle sammen. Altså, det er jo en virkelig, virkelig lang liste over ting, som man kan sige ligger placeret der. Men er det rigtigt forstået, at pandelappen sådan er der, hvor vi sådan virkelig er forfinede og tilpasset til de her moderne mennesker, vi er, og i virkeligheden det samfund, vi lever i, eller hvordan vil du sige det? Altså, pandelappen er jo det sidste, som er blevet konstrueret på den menneskelige hjerne. Hvis man kigger op igennem, eller ned igennem, op igennem evolutionen, så kan vi se, at pandelapperne har udviklet sig over de her millioner af år til at være de største hos noget pattedyr, i hvert fald pandelapperne, ikke hjernen som sådan, der er dyr, der har større hjerner, men lad det hvile. Men pandelapperne hos mennesket er den sidst konstruerede ting. Altså det vil sige, at det er den, der kommer sidst på evolutionen, men det er så også pandelapperne, det er så også de sidste områder, der bliver modnet hos individet. Altså det vil sige, at man siger sådan rent teoretisk, at pandelapper faktisk først er færdigmodnet omkring 22, mellem 20 og 25 år. Der er de så færdig myeliniseret, hedder. Det vil sige, at de er klar til at blive præsenteret for verden i den stand, som de nu skal bruges. Og vi kan også se det hos børn. Der ser vi jo så også en del af det, pandelapperne egentlig gør. At det er jo klassisk med et barn, som peger, eller som snakker om andre mennesker i bussen, eller som kigger ublu på andre mennesker, som måske ser anderledes ud. At den konsekvens, eller rettere sagt, den impulsstyring er der ikke endnu. Så man kan sige, at pandelapperne har en hulensbunke opgave. Det har nakkelapperne bestemt også. Men pandelapperne er dem, der er bevidste omkring netop konsekvenser, omkring det her med, hvordan man styrer sine impulser, omkring hvordan man opfører sig ordentligt, passende adfærd, hvornår kan man smide en vittighed på bordet, osv. Så man kan sige, at pandelapperne er dem, der overvåger hele tiden, om man nu også passer ind. Det er jo ikke uden grund, at man ofte illustrerer science fiction film, der kommer nogen fra outer space, så har de nogle enorme hoveder, og også nogle meget høje hoveder, sådan ligesom for ligesom at implicere, at her der har vi altså tale om en meget, meget klogt væsen. Så pandelapperne er det sidste, der bliver udviklet i evolutionen, det er det sidste, der bliver udviklet hos vores børn, og det er jo det område, som ja, for eksempel det her med sprog, som vi talte om lige før, at evnen til at forstå sprog, det ligger i tindingelappen, men evnen til at selv at udtrykke sprog ligger i pandelappen, fordi den trods alt er mere viljestyret. Når vi vågner om morgenen, så kan vi ikke lade være med at høre. Når vi åbner øjnene, kan vi ikke lade være med at se. Så snart vi kommer ud i pandelappen, så er der en vis form for styring, fordi der kan vi faktisk godt lade være med at sige noget, som måske bliver dømt eller vurderet som værende upassende. Vi kan godt holde igen på det. Så jo længere til bagud man kommer i hjernen, jo mere passiv bliver processen, jo længere fremad, altså pandelapperne, jo mere aktiv viljestyret bliver funktionerne. For eksempel det her med at holde mund, eller at sige noget på et passende tidspunkt. Så der er hele tiden en konsekvensberegning i pandelapperne i forhold til, hvad kan der ske? Tænken fremad, det hedder prospektivt tænkning og prospektiv hukommelse, altså det her med at tænke fremad i tiden, så ligger der også netop planlægning også, rent kognitiv planlægning, systematisering også for den sags skyld, strukturering af ting, altså for eksempel hvis man tænker på, nu skal jeg hjem her klokken 4, og så kan jeg lige nå omkring Silvan og bytte den her dims, og så skal jeg lige nå omkring og have købt noget mælk, og så kan jeg faktisk også lige, når jeg er der, så kan jeg også nå at gøre det. Det er jo fremadrettet tænkning, men det er også planlægning i forhold til tidsfornemmelse, hvor lang tid vil det tage cirka, hvad er smart at gøre på ruten, fordi vi mennesker vil jo gerne spare energi, så vi tænker hele tiden på, hvordan kan jeg bedst putte tingene ind, så de passer og mager sig, så jeg ikke spilder for meget tid. Så alle de her overvejelser og tanker og funktioner ligger ude i pandelapperne, blandt andet. Men det er jo også,
Man kan sige, når vi taler om hjerneskader, så er det jo et af de steder, som jeg tror langt de fleste betragter som, at det er næsten det alvorligste, hvis man ramt der. Det er der, man ændrer allermest personlighed. Det er sådan nogle gange, hvis jeg for eksempel sidder og følger med i nogle af de her online-grupper, vi har, hvor folk de deler erfaringer, så er det lige før, at når der står sætningen, min et eller andet er skade de frontallapperne eller pandelapperne, så kan man nærmest høre den der stortrumme gå i gang med sådan en dyster stemning, ikke? Fordi man ved bare, at det kan have rigtig stor effekt. Og der er jo også nogen, der ligefrem siger, at det er hele vores personlighed, der ligger ude i pandelappen. Ja, det kan jeg også godt forstå, fordi konsekvenserne af skader i pandelapperne ofte er af en anden beskaffenhed. Fordi det ændrer ved noget fundamentalt. Det ændrer ikke ved fysikken som sådan. Det ændrer ikke på syn. Man får ikke synsforstyrrelser eller nedsat forståelse af sprog, men der ændres på hele følelseslivet. Og man kan sige, en ting er, at folk de ændrer personlighed, fordi hvad er personlighed egentlig? Det er sådan nærmest et små filosofisk spørgsmål. Men den person, man har været, kan på en eller anden måde blive ændret på en måde, så man enten bliver... Ja, man kan blive fjollet og upassende, man kan blive meget trist og energiforladt, man kan få nedsat empati, for eksempel det her med at tage hensyn til andres følelser, og man kan sige, at de fylder, de konsekvenser, der er skader i pandelapperne, fylder bare meget mere. Og jeg ved godt, det er pudsigt nok, fordi når vi får borgere og klienter her ind på Center for Hjerneskade, så er der en stor, så er der stor fokus blandt andet fra... ikke bare for kvinder, ikke bare for mænd, men der er et stort fokus på fysisk, altså det her med overhovedet at kunne komme til at gå igen, det kommer til at fylde meget, eller bruge sin arm, eller komme til at kunne forstå tale, og det kan man jo godt forstå, men hvis man kigger langsigtet, og det er sikkert også din oplevelse, Susan, hvis man kigger langsigtet, så er det ikke det, der fylder flere år efter, så er det det med, at hvor jeg hører pårørende sige, det gør ikke noget, han må, det med kørestolen, det er fint, vi har fået indrettet det til det osv., men det er hans ændrede personlighed, som gør, at han er blevet mere vrissen, måske nedsat impulsstyret, måske også lidt mere grødlabil, eller som jeg hørte en pårørende sige på et tidspunkt, at hun synes, det var vældig, vældig hårdt, at hendes mand havde mistet at han havde simpelthen glemt alle de oplevelser, de har haft sammen igennem deres liv, så hun var den eneste hukommelsesbærer for dem. Så det er den slags ting, som man ser på senere, og som man også faktisk hører pårørende sige allerede i det tidlige forløb. Altså de er sådan set, selvfølgelig er det et chok og så videre, man skal forholde sig til, at nu er der kommet fysiske skader, men det er ikke det, der fylder senere. Så pandelapskader fylder meget, fordi de netop er så, ja, de dystre. De kommer så også nogle gange til at måske fylde lidt for meget, fordi jeg har også været ude og supervisere steder, hvor personalet netop siger, ja, så har han jo en pandelapskade. Og så er det netop, der bliver stille i lokalet. Og det er faktisk det er rigtig synd, fordi man kommer til at skære over i en kamp, fordi pandelapperne består af mange forskellige områder, og man bliver ramt vidt forskelligt. Når vi så snakker, hvad hedder det, pandelapper, så er det jo netop, fordi det er så forfinede strukturer, som for mange indeholder det aller ypperligste. Altså det vil sige, vores personlighed, der er mange, der henviser til pandelapperne som Emma Gad. Det er så kun en lille bitte ting, er det, vil jeg sige. Men den er der også, og det er jo den, der fylder ved skader på pandelapperne. Også fordi skader på pandelapperne oftest, eller mange gange, ikke har nogen fysiske problemer med sig. Altså det vil sige, at folk kan se fuldstændig ud, som de plejer, og alligevel have fået en helt anden adfærd. Og derfor så snakker man også om det her, som de skjulte, det skjulte handicap, eller de skjulte følger, fordi det er jo helt tydeligt, når man ser en person i en kørestol, der må være sket noget. Eller en person, som har fået afasi og har svært ved at snakke. Men personer med skader ude i pandelappen kan have den ekstra problematik, at man ikke kan se det på dem, og derfor så vil man jo selvfølgelig gå til folk på den måde, man plejer. Jeg hørte på et tidspunkt en elev sige til mig, at jeg har en usynlig kørestol inde i hovedet, og det synes jeg faktisk er meget godt sagt, fordi han jo netop mente, jeg har store problemer her, jeg ved det godt, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det, fordi folk faktisk ikke kan se på mig, at jeg fejler noget. Er der noget galt med mig? Det er først, når jeg siger, at jeg har fået en hjerneskade, at de sådan trækker sig en lille smule, og så begynder måske ovenikøbet at sige, at jeg har også selv problemer med at huske. Altså en slags misforstået omsorg for borgeren. Altså, vi kunne tale om pandelapper de næste mange timer, tror jeg, men vi bliver nødt til at række lidt videre, fordi vi lovede lige at runde af med det her med,
hvordan det hele egentlig fungerer. Altså, hvordan er det, at hjernedelene her, de taler sammen og arbejder sammen og får resten af kroppen til at virke også. Kan du forklare det sådan relativt kort? Jamen, så skal vi jo ned, jeg skal nok prøve. Vi skal ned i den allermindste byggesten i hjernen, og det er neuronet. Det vil sige, det er nervecellen, som, hvis vi tager eksemplet fra før, at jeg kigger ud i verden med mine øjne, lige inde bag ved øjenæblet ligger der receptorer, altså det vil sige neuroner, som modtager informationer, og sender det hele den lange vej fra mine øjenæbler tilbage til nakkelappen. Og først der får jeg en oplevelse af det, jeg ser. Og det går super, super hurtigt, fordi det er jo ikke noget, jeg lægger mærke til, at der går lige en latenstid på 3 millisekunder. Det er der ikke, jeg oplever faktisk, at jeg ser tingene med det samme. Og det er jo fordi, der er tusindvis af neuroner i det, der hedder et neuralt netværk, der sender på samme tid. Det vil sige, at de sender informationer fra øjenæblerne igennem hjernen af de her lange, lange hjerne- eller nervecellenetværk, som sørger for, at informationen løber lynhurtigt fra øjnene til nakkelappen. Og det samme i forhold til, for eksempel, nu snakker vi om regnorm i hjernen, men hvis man forestiller sig, at man lægger hånden på en varm kogeplade, så faktisk endnu inden man har registreret, at det er varmt, så trækker man hånden til sig. Det vil sige, der er, og det når vi så ikke at tænke over, det når aldrig nogensinde at blive bevidst information, det er rent instinktivt, ligesom regnormen, der kravler ned i jorden igen. Det samme, når man er ude og køre på motorvejen, der er et insekt, som slasker op imod forruden, og vi dukker os, eller vi lukker øjnene lidt i, fordi vi rent instinktivt har en fornemmelse af, nu får jeg den i øjet. Det er reflekser, kan man sige. Men det er stadigvæk noget, for eksempel, jeg skal trække min hånd til mig meget hurtigt, og det foregår ved, at eller rettere sagt, når der for eksempel oplever, at der er noget, der gør ondt, så vil det bevæge sig fra min fod op igennem via meget lange neurale netværk, som simpelthen sørger for, at der hele tiden er en kommunikation mellem min hjerne og min krop, og omvendt, men også inde i hjernen, at der hele tiden er kommunikation mellem alle områder i hjernen. Og der bliver sendt, selv hvis jeg sidder og oplever, at jeg laver ingenting, eller ligger og sover, så er der fuld knald på nogle netværk, fordi de jo sådan set kører 24-7 med at sende informationer via alle de her tusindvis, millionervis af neuroner, som taler sammen hele tiden. Men så kan man jo et eller andet sted sige, at den her forklaring på, hvordan det hele hænger sammen, og hvordan det hele virker osv., der får du egentlig også givet svaret på, hvorfor at det kan være så forbandet svært, når der så er noget, der går i stykker. Altså, hvorfor er det så svært at reparere på? Fordi en ting er, så kan vi tage et scanningsbillede for eksempel, og så kan vi se, at der er noget lige præcis i den der hjernedel, der er gået i stykker. Men det er jo ikke bare så enkelt at sige, så skal vi lige ind og fikse det, og have lært dig de her ting igen. Nej. Og det er det netop ikke, fordi at menneskelige hjernenerve eller neuroner, de kan ikke laves igen. Altså når de dør, så dør de. Jeg tror nok, jeg vil kalde hjernen det mest forunderlige organ, vi overhovedet har. Hjertekirurger vil sige noget andet. De vil sige, at hjertet er det mest komplekse og forunderlige. Jeg tror efterhånden ikke, de siger mere. Men det blev sagt på et tidspunkt. Men der er jo en grund til, at hjernen er det eneste organ, vi ikke kan transplantere. Alt andet kan vi faktisk transplantere, ikke hjernen. Og det er simpelthen, fordi der har en fuldstændig unik status, som min, på en anden måde, end ja, selvfølgelig mit hjerte også mit, men min hjerne indeholder alt, hvad jeg som bevidst væsen, og så ubevidst for den sags skyld, rummer. Og derfor kan man sige, at det at blive ramt på hjernen, det er vældig, vældig voldsomt på alle måder, fordi vi tager den for givet, medmindre man arbejder, som vi gør, eller som jeg gør. Så tager vi den for givet, at den bare gør det, den skal. Den er så kompleks, at hjerneceller ikke regenererer. Altså det vil sige, når først de er døde af iltmangel, eller af tilførsel af blod, eller tryk, eller hvad det nu måtte være, så er området dødt. Det er dermed ikke være sagt, at man ikke kan genlære nogle af de ting, som man kunne før. Men det er ved hjælp af andre mekanismer. Det er ikke fordi knoglen vokser sammen igen, ligesom den gør, hvis man har brækket benet. Det er fordi hjernen, den lærer at adaptere. Vi snakker om hjerneplasticitet, at hjernen er plastisk og kan forme sig efter omstændighederne, og kan også udvikle områder og så videre. Vi ved jo, som jeg sagde tidligere, ikke voldsomt meget om hjernen endnu, men vi ved så meget, at hjernen alligevel formår på forunderlig vis at komme tilbage, at komme igen.
Altså det vil sige, i gamle dage, nu siger jeg gamle dage, men for ikke så mange år siden, der sagde man, at de første par år, der kunne man regne med, at man fik funktioner tilbage. Så satte man det ned til cirka 6 måneder, at det var der, hvor det virkelig store skridt blev taget. Der har været masser af teori om, hvornår man skal sætte ind med genoptræning, hvornår det er mest optimalt. Men som jeg sagde til at begynde med, så er genoptræning eller rehabilitering efter en hjerneskade, den er livslang, fordi jo mere man træner og øver, jo bedre bliver man til at kompensere, uden man til sidst lægger mærke til det mere. Jo mere vender man sig til tingenes tilstand, fordi sindet har jo også, psyken har en fantastisk evne til også at forme sig og vende sig til og lære nye virkeligheder at kende. Og så virker det nogle gange som om, at man faktisk er blevet bedre til en ting. Det kan være, fordi man er blevet bedre til det. Det kan også være, fordi man har vendet sig til det, og nu gør det på en anden måde. Og det er den måde, hjernen jo hele tiden fantastisk nok kan finde på nye måder. Hjernen er jo enormt kreativ, og den finder hele tiden nye måder at gøre tingene på. Det oplever vi som mennesker som idérigdom, men hjernen gør det jo ved at bruge andre netværk, ved at lade nye komme til, ved at bruge nogle af de mange nye neuroner, der hele tiden bliver født inde i hippocampus. Det er jo en helt anden historie, men ved at bruge nogle af de stamceller til at kompensere for nogle andre ting med. Og det er alt sammen noget, som vi jo frygtelig gerne vil forstå fuldstændig, men jeg vil altså påstå, at det kommer vi aldrig til. Fordi først den dag, vi forstår hjernen, så det kan jeg slet ikke forestille mig. Altså den der ydmyghed over for det her fantastiske organ, som gør så mange ting for os, at vi vil aldrig nogensinde fuldstændig forstå den. Gudskelov, vil jeg næsten sige, fordi det er sådan et menneskeligt mysterie, livs mysterier. Og bedst, om du virkelig har talt dig varmt, så har vi simpelthen ikke mere tid. Okay. Så det er cirka, hvad vi kunne nå. Men jeg lader dig lige, Lone, runde ballet af med en lille hyldestale til hjernen. Hvis jeg nu giver dig, lad os sige, 30 sekunder, max, så fortæller du, hvorfor hjernen er så fantastisk. Jeg behøver faktisk kun 10, for jeg har skrevet et lille digt, og det er meget, meget kort, i modsætning til alt det andet. Kære hjerne, jeg ville så gerne tårerne fjerne fra din kerne, for du er en stjerne. Amen. Ah, det var så fint. Tak, fordi du ville være med, Lone. Vil du have nogle andre ord end det? Nej, det er så perfekt. Og jeg vil godt lige love dem, der lytter med, at du kommer tilbage og laver i hvert fald en podcast mere med os, som er hukommelse, vi har lovet. Og måske kan jeg overtale dig til at lave nogle flere senere. Givetvis. Ja. Tak for det. Selv tak. Hej. Hej. Du lyttede til Hjernekast, en podcast om livet med en hjerneskade. Hjernekast er produceret af Hjerneskadeforeningen. Musikken er lavet af Dries van der Hagen. Bag teknikken stod Kenneth Kinnastowski. Til rettelægger og interviewer var Susan Søgaard.